I denne her video vil jeg komme med et bevis for produktreglen. Det vil sige, at jeg vil udlede differentialkvotienten for h af x, som er lig med f af x gange g af x, ved hjælp af et tretrinsbevis. Og det er vigtigt at sige, at både f af x og g af x er differentiable funktioner, hvilket betyder, at deres differenskvotienter har en grænseværdi, når delta x går mod 0, og at de grænseværdier er henholdsvis f mærke x0 og g mærke x0. Så det kan jeg lige starte med at skrive op her. Differenskvotienten for f er givet ved f af x0 plus delta x minus f af x0 divideret med delta x. Den ved jeg altså på forhånd, at den går mod f mærke x0, når delta x går mod 0, fordi jeg antager, at f er differentiabel. Og på samme måde så ved jeg, at g af x0 plus delta x minus g af x0 divideret med delta x går mod g mærke x0, når delta x går mod 0. Nu skal jeg påbegynde mit tretrinsbevis for h af x her. Det vil sige, at jeg skal starte med at opstille differenskvotienten for h af x. Og vi giver differenskvotienten bogstavet a med et lille s her, for at markere, at det er et udtryk for sekantentælling. Og jeg skriver, at differenskvotienten er h af x0 plus delta x minus h af x0 divideret med delta x. Og så skal jeg sætte ind i forskriften her, for jeg ved, at h af x er lig med f af x gange g af x. Så jeg starter med at skulle sætte x0 plus delta x ind på de to x's pladser. Så står der f af x0 plus delta x gange g af x0 plus delta x. Og så skal jeg have minus h af x0, det vil sige minus, og nu skal jeg sætte x0 ind på de to x's pladser. Så der kommer til at stå f af x0 gange g af x0, og det hele divideret med delta x. For at kunne komme frem til at kunne bestemme grænseværdien for differenskvotienten, når delta x går mod 0, så vil jeg prøve at få f og g's differenskvotienter frem. Og det kan jeg se, at jeg kan gøre, hvis jeg laver et lille trick, hvor jeg både fratrækker og lægger et bestemt led til. Og det led, som jeg gerne vil lægge til, det er g af x0 plus delta x gange f af x0. Så det vil sige, jeg starter lige med at skrive det første led af min tæller op her. f af x0 plus delta x gange g af x0 plus delta x. Og så fratrækker jeg g af x0 plus delta x gange f af x0. Og så lægger jeg det også til igen. På den måde har jeg jo ikke ændret noget. Det svarer til at lægge 0 til, når jeg både trækker ledet fra og lægger det til bagefter. Og så skal jeg lige have det sidste her, det sidste led med. Og det hele er divideret med delta x. Det kan godt være, at det virker som en lidt tilfældig ting at gøre, men det er det bestemt ikke. Det jeg kan se nu i de to første led, det er, at faktoren g af x0 plus delta x indgår i dem begge. Det vil sige, at jeg kan sætte g af x0 plus delta x ud foran en parentes. Så det vælger jeg at gøre her med de to første led. Jeg sætter g af x0 plus delta x ud foran en parentes. Hvad skal jeg så gange med, for at det svarer til de to led her? Jamen jeg kan se, at her der skal g af x0 plus delta x ganges med f af x0 plus delta x. Så skal der stå minus, og så skal g af x0 plus delta x ganges med f af x0 her. På den måde så er
det produkt her det samme som de to led her. I kan overbevise jer selv om det ved at gange ind i parentesen og se, at der netop kommer de her to led frem. På samme måde så kigger jeg nu på de to sidste led og ser, at f af x0 indgår som faktor i dem begge. Derfor kan vi sætte f af x0 ud foran en parentes. Og inde i den parentes skal der så stå g af x0 plus delta x minus g af x0. Og det hele skal stadig divideres med delta x. Nu deler jeg brøken op i to. Vi kan se, at i vores tæller her er der to led adskilt af plus. Så det vil sige, at jeg kan dele det op i to brøker, hvor der kommer til at stå i den første brøk g af x0 plus delta x gange f af x0 plus delta x minus f af x0 divideret med delta x plus, og så den anden brøk her, som er f af x0 gange g af x0 plus delta x minus g af x0 divideret med delta x. Og det jeg så kan se, det er, at hvis jeg her i den første brøk sætter g af x0 plus delta x ud foran brøken, så fremkommer netop differenskvotienten for f af x. Så det gør jeg. Jeg sætter g af x0 plus delta x ud foran brøken f af x0 plus delta x minus f af x0 divideret med delta x. Og herover i den anden brøk, der sætter jeg f af x0 ud foran brøken, fordi så kan jeg se, at jeg netop har differenskvotienten for g af x stående tilbage. Nu går vi til sidste trin i vores tretrinsbevis, hvor vi skal lade delta x gå mod 0, og så finde grænseværdien for vores udtryk. Så vi kan skrive op her, hvad sker der med det her udtryk, når delta x går mod 0. Så jeg skriver op her sekanthandlingen, så skal vi undersøge, hvad den går mod, når delta x går mod 0. Og det er et lidt komplekst udtryk, der både består af en sum og af nogle produkter. Og hvis vi kigger på vores første faktor her i første led, så kan vi se, at g af x0 plus delta x, hvad sker der med det, når delta x går mod 0? Jamen, fordi g af x er differentiabel, ved vi også, at den er kontinuert. Og så ved vi, at g af x0 plus delta x vil gå mod g af x0. Og så ganger vi her, fordi vi ved, at hvis vi skal finde grænseværdien af et produkt, så skal vi bare opstille produktet af grænseværdierne. Så nu har vi fundet grænseværdien af første faktor, så finder vi nu grænseværdien af anden faktor. Og vi ved jo, at det her er differenskvotienten for f af x, og vi ved, at den går mod f mærke x0, når delta x går mod 0. Og så havde vi jo en sum heroppe, og vi ved også, at grænseværdien af en sum er lig med summen af grænseværdierne. Så vi skriver bare plus her, og så finder vi grænseværdien af det andet led, som igen er et produkt. Det vil sige, at vi finder produktet af grænseværdierne. Og f af x0 bliver ikke påvirket af, at delta x går mod 0. Så den går bare mod f af x0. Og vores sidste brøk her var jo netop differenskvotienten for g af x. Så den ved vi, at den går mod g mærke af x0. Så nu har vi fundet den samlede grænseværdi for differenskvotienten, når delta x går mod 0. Og dermed har vi bevist, at h af x dels er differentiabel, fordi den har netop en grænseværdi. Men vi har også vist, at h mærke x er lige med g af x gange f mærke x. Så det kan vi også skrive i omvendt rækkefølge. F mærke x gange g af x plus f af x gange g mærke x. Og nu har jeg ændret fra x0 til x, fordi at hvis den er differentiabel i et vilkårligt punkt, så kan vi også
konkludere, at den må være differentiabel i alle punkter.